Jeg fatter bare ikke lige, hvor fuck min telefon er. Nå ja, den skulle lade den der streamer. Fuck, godmorgen mand. Vi hygger os lidt herinde i dag. Vi skal lave nogle pancakes, som jeg totalt meget har glemt, hvordan man lige lavede. Den første bliver altid dårlig. Vi har lært af vores fejl. Vi har lavet en batch, som er god. Jeg ved ikke, hvordan man gør, så der overhovedet ikke kommer klumper i. What the fuck? Den bliver også sygt fuck, den her. Jeg har skruet sygt meget ned. Jeg smider den her ud. Ja, hvad skal du smide den ud? Prøv at se, hvor klam den er. Det var de sygt klam smide lortet. Hvorfor ligner det sådan brød? Men jeg ved ikke, hvad der skete med den. Den skilte bare fuldstændig ad, og den kom på panden. Ja. Så fandt vi ud af, at jeg ikke kan finde ud af at lave pandekager. Det tror jeg ikke, jeg gider at lave igen. Det her kan jeg godt mærke. Ja, fuck det der.